vi har om fossile brændstoffer. Det er kul, olie og naturgas. Nogle af fordelene ved kul, det er, at det er planterester og er derfor nemt ved at brænde. Det ligger dybt under jorden. Man finder det ved at grave ned i cirka 3 meters dybde. Kul var tidligere tørv, før det blev til kul. Nogle af ulemperne er, at det belaster miljøet, når man brænder det, da det frigør en masse CO2. Nogle af fordelene ved olie er, at det er rester af planter og døde dyr, som er rådnet, og så er det blevet presset sammen igennem tusinder af år. Man fælder olie ned i jorden. Det er underjordiske oliesøer. Nogle af ulemperne er, at man frigør en masse CO2. Kraftværker stoppede med at bruge olie efter oliekrisen i 1970. Nogle af fordelene med naturgas er, at det kun frigør vanddamp, er det reneste af olie og kul. Ulempen er, at det frigør CO2.